til anbillederne bekræfter, at det var Natasha Gilhøj, vi søgte. En pige, der var på vej til grevestation tidlig i morges, hedder Emma. Samme alder og type som Natasha. Der ligger noget. Vi har med tre lige at gøre her, og de er formodentlig kvinder. Seksuelle forbrydere af den her type, de holder først op, når de bliver stoppet.